Min mor siger, at jeg er særlig. At min hjerne ikke fungerer som de andres. At jeg har nogle behov, som kun folk som mig har. Folk som mig har svært ved koncentration. Og folk som mig mister hurtigt fokus. Og hvad var det nu, vi snakkede om? Alle altså, sidder rundt omkring og er ligeglade. De sidder alligevel bare på deres flade. Hvorfor er der ingen, der kigger op fra deres skærme? De går bare hovedløst rundt som en fucked up flue fanget i en flaske. Der er et yndigt land, og det endelige er vores smørbrød. Råbrød med levbosteg og saltkød og flæskesteg og bacon og frikadeller og pølser. Lavet på dansk masseproduceret penicillinsproppet svinekød. Mm. Præcis som vi kender det. Og præcis som vi elsker det.